I like a lot. Vi er på Bad Seat Beer Fest. Vi er simpelthen bare ved at servicere gæsterne, eller ikke gæsterne, dem der er her, de ansatte. Så kommer gæsterne lige om lidt, og så synes jeg, du skal gå ud og finde ud af, hvad jeg faktisk synes om kaffen. Hvad synes du om kaffe? Jeg synes, den er rigtig lækker. Altså, den dufter fantastisk. Virkelig lækker duft. Og der er noget syre, og der er noget balance i det, som jeg ikke rigtig har fundet andre steder. Jeg synes, det er virkelig lækkert. Den har en lidt syrlig smag lige når man får den ind i munden, og så går den ind og bliver lidt mere sødere i noterne. Meget fyldig, jeg mærker den helt ude i kinderne. En god kaffe har ikke den der bitre smag, som man tit forventer. Altså det er jo sådan en ekstrem smagseksplosion i munden. Ja. Det er så tydeligt, at der er en kæmpe forskel på den her kaffe, frem for den man køber på Espresso House eller Starbucks. Jeg ved ikke, hvad det er, der gør det, men man kan bare smage det, og det er noget, jeg godt kan lide. Altså i forhold til det en espresso, så synes jeg, den er virkelig rund, lækker, masser af sådan frisk syrlighed. Det er clean, det er lækkert og super velsmagende.